Det Nationale Turistråd afslørede en ny 20 millioner euro reklamekampagne denne uge, instrueret af Danmarks mest elskede filmmager, Lars von Trier. Von Triers evne til at arbejde med forskellige danske temaer som voldtægt, incest og civilisationens iboende underkarakter, gør han til en nationalskat. Den første spændende tv-reklame, der blev optaget udelukkende på mobiltelefonkamera ved brug af naturlig lys, og med skuespillere, der blev holdt i sanseberøvelseskamre i 16 dage før optagelserne, vil blive udsendt over hele Europa senere denne uge. Her er en snigpremiere. Jan! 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 Jane. Turistrådet regner der med, at reklamerne vil betale sig hovedsageligt ved at tiltrække unge professionelle bymennesker, og som også har det største behov for at få deres selvværd ødelagt. Den elegante nye reklame, kaldet Natteliv, vil blive vist på MTV Europa i morgen. Det var her, jeg blev voldtaget første gang. Det var mig, der voldtog dig. Von Trier spiller desuden på Danmarks fortryllende romantiske strenge og reklamerer med, at landet er det perfekte sted til at begynde en skæbnesvanger kærlighedsaffære. Reklamerne tog år over at gøre færdige på grund af von Triers beslutning til at feste sin kæbe sammen med stoltråd og kommunikere med sin rollebesætning og mandskab udelukkende med brug af sit hjemlade tegnsprog. Og vi går videre. Vil verden nogensinde true vores dominans i indendørs håndbold?